Hej derude i gruppen. Og, fint, ikke? Nå, men det var ikke det, vi skulle tale om. Men jeg er glad for min Pico og mit tøj dertil. Jeg har fået tilsendt de her to af hende, den altid søge Jeanette nede i Aarhus. Og jeg er så glad. Handjob hedder det. Det er sgu lang tid siden, men godt handjob. Men lige tale lidt om dem. Det er lovet. Der er den, der var her, handjob. Det er den, jeg har i tanken. Lige tage et bitte væs. Det smager lidt. Det smager godt, skal jeg skynde mig at sige. Det smager lidt som nani cream. Jeg tror, der er noget dragefrugt i. Hvad de andre 3-4 aromaer der er i, det kan jeg sgu ikke rigtig lide. Men dragefrugten synes jeg kan smage. Det smager rigtig godt. Den anden her, nummer 2 handjob, jeg fik. Ja, det lyder, men det hedder de. Der er noget honningmelon i også, og den kan man smage. Jeg er svært ved at smage andet end honningmelonen, men den smager godt, og er det honningmelon, man er til, så er den her fremragende. Personligt er jeg nok mere til, hvis der er lidt mere frisk i det, på en eller anden måde. Smagen her i, de begge to er pissegode, men jeg ønsker måske, at der er lidt mere, lidt friskt på en eller anden måde, om der så måske skal noget colada i, eller det ved jeg ikke, men altså, hun har gjort det godt, hende Jeanette, og det skal hun have. Så er man til honningmelon, så er det handjob 1, og er man til, jeg tror det er dragefrugt, den smager mest af, så er det handjob 2, men den må I lige tage med Jeanette, om hun har flere handjob tilbage. Men Jeanette, mange tak for det. Det var skidesødt af dig, og du er et fantastisk menneske. Men I får lige en sky også. Op med dig. Og skal vi lige se om det er en her, der vil være med også. Ja, der var hun. Det lille baby. Vi ses derude.